Nu skal vi snakke om det her med, hvis man nu har en veninde eller en søster, som har en mand eller kæreste, som man er rigtig, rigtig træt af. Det tror jeg, mange måske godt kunne kende til. Og i den her sag, vi skal snakke om i dag, der er nogen, der gør det ultimative ved det. Måske. Ja, kun måske. Måske. Vi ved det ikke. Nej, men de er mistænkt for at have gjort fordi det. Fordi det er serien Bad Sisters, ja. Vi skal anmelde nu. Det er egentlig en britisk serie, men den foregår i Irland, ja. Sandy Cove, som er sådan et sted, der har store strandvillager og en lille marina og udsigt til havet og sådan noget. Og så har den faktisk en dansk skuespiller med, også nemlig Claes Bang. Claes Bang. Ja. Men historien, setup'et. Ja, altså der er de her fem søstre, som blev gjort forældreløse forholdsvis tidligt. Og den ene af de her søstre bliver desværre gjort til enke, da hendes mand dør. Som senere viser sig at være lidt af et prick, som de kalder ham i vej. The prick. Ja, han bare omtalt som. Og det er Claes Bang, ja. Der er the prick. Han er John Paul. Ja. Og han er de her fem Garvey-søstre, mm-hmm. som er enormt tæt forbundne, fordi de har været forældreløse i mange år. Og der er en storsøster, Eva. Ja, Eva, ja. Og så er der den næste ældste, som hedder Grace, som er gift med John Paul, yes. The prick. Og så er der Bibi, som er en år, har en klap for øjet. Der er Ursula, som er sygeplejerske. Og så er der den yngste, Becca. Baby Becca. Ja. Spiller Eve Hewson, Bonos datter. Parentes, som drømmer om at åbne sin egen sådan massageklinik. Ja, altså en rigtig massageklinik. Ja. Ja, lige præcis. Så man følger de her fem søstre, og så følger man især, hvorfor de alle sammen hader John Paul. Ja, lige præcis. Og det er der altså mange grunde til. Det er der nemlig rigtig, rigtig mange grunde til, fordi det starter jo med bare at være en forfærdelig ulykke, det der er sket John Paul, og så er der to brødre fra et forsikringsselskab, som skal udbetale den her livsforsikring, som John Paul har tegnet. Og det ved de meget nødigt af forskellige årsager, og derfor begynder de at grave i, var det nu en ulykke, at han døde? Var der måske nogen, der var ude på at slå ham ihjel? Så det er dem, der begynder at kigge meget kritisk på de her fire søstre til Grace, for at se, var det måske en af dem? Fem søstre. De fem søstre i alt, ja. Inklusive men, og så viser det sig, at alle de fem søstre, fordi at John Paul var virkelig et røvhul, ja. At alle havde på en eller anden måde en grund til at ønske ham død. Og faktisk havde de ham så meget, de bruger meget deres tid, når de hygger sig sammen, på at fantasere om, hvordan man kunne slå ham ihjel. Ja. Men fra der er jo en ting at fantasere om tingene, og en anden ting er selvfølgelig at gøre det, så vi ved jo ikke, om de faktisk har gjort noget. Nej. Præcis. Det er jo helt kludet. Og det er jo faktisk det, jeg synes, der er rigtig spændende ved den, fordi at det er jo sådan på en måde en klassisk whodunit, fordi vi har et mor, og vi ved ikke, hvem der har gjort det, men vi er jo på hold, måske, med dem, som i hvert fald er hovedmistænkt for at have gjort det. Ja. Og det synes jeg er ret spændende, fordi at ens sympati er jo hos dem med det samme. Både fordi de er nogle likeable karakterer, men også fordi, at John Paul er så stort et prick, at man, altså man tænker, kan han ikke dø snart, please? Altså, jeg bryder mig ikke om den mand. Så det er ret sjovt, den der følelse af, at det er jo ikke der, vi plejer at være. Vi plejer at være over hos en journalist, eller en detektiv, eller en politibetjent, som prøver at opklare et eller andet. Og den idé, synes jeg, er ret fed, at man ligesom har prøvet at vende lidt på hovedet. Og man må bare sige, altså Claes Bang har en fest, og han får også en kæmpe kødlunds af en karakter og dykke ned i, ja. Her. Fordi lige præcis, man sidder selv og begynder at fantasere om, hvordan man kan slå John Paul ihjel, ikke? Fordi han er simpelthen så stort et røvhul. Udover at han er sådan, behandler sin kone Grace, som er det sødeste menneske, ja. På jorden, som en dørmotte og er mega manipulerende og direkte ondskabsfuld over for hende, så er han også ret modbydelig over for alle de andre søstre. Ja. Man kan virkelig ikke lide den her mand. Og man forstår virkelig godt søstrene, ikke? Jo, og han er sådan en klassisk sociopat, narcissist, som ligesom ved lige, hvor han skal stikke kniven ind i folks allerømmeste punkt hele tiden. Og alligevel sådan slipper afsted med det, uden sådan... Det er søsterne internt, der synes, at han er et røvhul, men de får bare aldrig overbevist Grace, fordi hun er sådan, ja, men I kender ham ikke, som jeg kender ham, og sådan klassisk det der. Og man bliver så frustreret, og man har bare lyst til at kidnappe hende og tage hende væk fra det der, væk fra ham. Ja, indtil hun måske også får lyst til at gøre noget ved John Paul. Det ved vi jo ikke. Det ved vi jo ikke. Altså, det er 10 afsnit i den her serie, som i øvrigt ligger på Apple TV+, lige præcis. Som kan ses. Claes Bang
en fantastisk i den her version. Og alle fem søstre. Jeg var virkelig godt selskab med ja. Dem alle fem. Jeg har lyst til at lære dem at kende, og det gør vi også. Vi kommer ligesom rundt om dem. Der er sådan hvert afsnit på et tidspunkt, er ligesom dedikeret til hver, for at fortælle historien, hvordan hver søster har et forhold til John Paul på en eller anden måde, og hvad han har gjort imod vedkommende. Ikke? Ja. Det får vi ligesom oprullet, og så er der noget fortid selvfølgelig, og noget nutid. Og det fungerer bare ret godt, og så er det ret sjovt. Fordi det er jo sådan, den er blevet sammenlignet med Big Little Lies. Og jeg skulle lige til at sige lige præcis. Den minder meget om det, altså bare i en anden setting, med en lidt anden, vibe, fordi vi er i Irland. Så sådan, det er totalt den ramme, men bare med et andet twist, og det kunne jeg vildt godt lide. Ja. Det er Sharon Horgan, som spiller den ældste søster, Eva, som er skaber på serien. Hun er med til at skrive den. Og så er det jo tre kvindelige instruktører på den også, så det bliver også sådan et lidt kvindeprojekt bag kameraet. Men det er meget Sharon Horgans, tror jeg, fortjeneste, at der er den her humor også undervejs. Altså, jeg sidder og griner flere gange under de her søsterhistorier, ikke? Så det er der, det er der også med serien. Ja, men det jeg synes den fungerer på utrolig mange måder. Altså, hvis jeg skulle komme med en lille bitte smule kritik, så skulle det være, at noget af den er en lille bitte smule forudsigelig. Altså det du kan jo godt, når du først begynder at lure, hvad er det de vil med historien, så kan du godt ligesom tælle de næste skridt hen. Men jeg synes ikke rigtigt, det gør så meget i typer, altså når det er ligesom, hvad kan man kalde det, en krimi, når man står på den anden side af det? Det ved jeg ikke, men om ikke andet, så synes jeg ikke, det gør så frygtelig meget. Så jeg synes, det her, det er faktisk noget af det bedste, jeg har set længe. Ja. Fem stjerner kvitterer jeg med her fra mig. Det er virkelig klasse underholdning. Man er i godt selskab med søstrene, det er spændende, det er sjovt, det er også lidt modbydeligt, især ved Claes Bang-karakteren. Virkelig, virkelig en god serie. Jeg giver den 4 store stjerner, og det gør jeg af den årsag, at den er til sider en lille smule lang. Altså, jeg kunne faktisk godt have set det her som en film. Altså, den her historie kunne sagtens have været en film, og kunne bære det inden for en spillefilms tid, i stedet for i så mange afsnit som en serie. Men det er sådan set det eneste. Derudover synes jeg også sindssygt godt underholdt. Så varm anbefaling herfra. 4-5 stjerner fra os.